I dag skal vi spille noget Gorilla Tag, og ja, det er igen i dag, hvor at jeg skal prøve noget, hvor jeg tager min hånd ned i den her vandspand, og så må jeg ikke røre farven, der kommer op. Så jeg må ikke røre pink, men jeg skal gå hele vejen hen til the top of mountains, og så ned igen, uden at røre den farve pink. Så jeg skal bare videre. Altså, mit spil har lagget siden dag 1 her i dag. Så ja, fordi jeg har solgt den fri. Men jeg har sådan en close call. Ja, han havde penge på, så man heldigvis bliver ramt af det gule. Okay, jeg skal bare op her. Hvorfor er jeg så langsom til det her? Jeg plejer da ikke at være så langsom. Okay. Ej, jeg sad bare fast i alt. Okay, det er out of context. Men jeg skal bare op her. Og så den her, bare smøn her. Okay, jeg skal åbne. Jeg kan ikke komme igennem her. Og jeg skal lige op her. Det var for vildt. Okay, jeg skal bare... jeg var pink der. Det skal jeg ikke lige røre ved. Det var noget, der ikke kan godt lige give. Jeg var stok, mand. Er det en private server, eller hvad? Siden der ikke er nogen, der lægger den. Ja, det gør den. Okay, der er ikke nogen penge. Den er penge. Den skal jeg lige lade røre ved. Okay, jeg skal bare lige herover. Det er nemt at komme til mountains uden at røre noget pink. Men der er også noget pink på isen, kan jeg huske. Der er sneen. Okay, jeg skal bare videre her. Der er så pink på den. Det er jeg nødt til at gøre der. Lige så stille. Stille og roligt. Det var kommet til at være en lang video der. Så bare nød det. Sæt jeg tilbage i stolen og crack en ice tea eller sådan noget. Så jeg skal bare over. Han har penge på, så har han. Jeg skal bare lige væk fra ham. Shit, nej. Nej. Jeg er heldig. Jeg er så heldig. Men jeg ved godt, hvordan jeg kommer derop hurtigt. Den er nem. Jeg tager bare den der fan. Op. 3, 2, 1. Hop. Nej. Jeg var professionel. Okay, så skal jeg lige holde mig væk fra. 3, 2, 1. Skilt alligevel, mand. Skilt. Jeg skal bare lige op her. Okay, det her kommer til at være en lang proces, fordi den er cirka sådan 5 meter. Og jeg har det her på VR, så det her det er bare noget fuglebæ. Så ja, jeg skal bare lige op af det her gamle misfoster. Det tager bare lang tid, gør det. Det trækker min tid, mand. Det trækker min tid. Okay, jeg skal bare lige op her. Jeg ved ikke hvorfor. Det ser hele tiden ud til, at jeg lander på noget, men jeg har ikke nogen ben. Så det er nemt. Fordi jeg kan selv vise, at jeg ikke har nogen ben. Jeg skal bare lige op her. Okay, jeg giver godt op. Jeg har ikke nogen ben. Jeg ved ikke. Ja, man kan godt se det. Så jeg skal bare lige op her. Shit. Fuck. Ny idé. Men jeg må ikke røre den farve, der er tættest på mig. Hvad for en farve? Det jeg tror det er brædder. Ja, det er brædder. Så ja, det er den tættest på mig. Så det må jeg ikke røre. Det var sjovt. Den er heller ikke pink. Den er lille. Så jeg skal lige have noget. Fuck, det går det. Fuck. I wonder if my mommy will see me when I'm down in slide. Mommy. Oh, she didn't see me. Okay, det der går alt for hurtigt. Shit. Det var tæt på. Okay, heldigvis skal jeg herover. Og jeg må ikke røre de der partier. Jeg blev ramt.